Hej. Nu skal vi snakke om, hvordan man leder projekter og styrer projekter igennem, når det er i komplekst farvand. Det kaldes projekter i løst koblede systemer i en af vores bøger, eller projekter i kompleksitet i mere moderne litteratur. Når vi har at gøre med projekter, så er der jo en række forskellige typer af projekter, som vi skal navigere i, og hvor vi skal navigere på forskellige måder. Og der er sådan næsten en dikotomi mellem de projekter, som er komplicerede på den måde, at de er planlægbare, og hvor vi kan forudsige meget, og hvor der er stor erfaring at trække på i vores planlægning. For eksempel byggeprojekter. Og så er der ellers en stigende kurve af kompleksitet op imod til sidst, for eksempel softwareudviklingsprojekter eller forskningsprojekter, hvor det er nærmest uforudsigeligt, hvad der kommer til at ske, og hvordan tingene kommer til at skride frem. Det er de sidste typer, vi skal snakke om nu, og så skal vi snakke om, hvordan man kan blande de ting sammen. Hvad er det, der kendetegner et kompliceret eller et komplekst projekt? Jo, det her det er nogle af de parametre, som vi kan spørge os selv om der er i vores projekt, fordi det kan fortælle os, om det er kompliceret eller det er komplekst. Og komplekst betyder altså, at det er svært at planlægge. Kompliceret betyder, at det kræver god og grundig planlægning, men at vi kan sige meget og planlægge det godt på forhånd. Mangfoldighed. Hvor mange elementer og grænseflader indgår der i vores projekt? Jo større og mere komplekst det bliver, og jo flere grænseflader der er til andre ting af ydre faktorer eller andre faktorer i projektet, jo mere komplekst bliver projektet. Tvetydighed. Hvor forskelligt kan interessenterne opfatte projektet? Det er for eksempel i politisk styrede organisationer, hvor de forskellige politikere i byrådet ønsker sig forskellige effekter af projektet, har forskellige dagsordner, så får vi en tvetydighed. Usikkerhed. Vil løsningerne virke, og kan resultatet forudsiges? Den passer rigtig godt på mange IT-projekter. Hvad er det egentlig, vi vil have? Det er ikke sikkert, at vi ved, hvad vi vil have, når vi starter. Og vil løsningerne virke? Det kan også være svært at sige, hvis man skal sidde og kode i flere år, før man ved, om man er derhenne i sådan et klassisk vandfaldsprojekt med klassisk planlægning af IT-projekter. Så derfor gør man ikke det mere. Kommer vi til lige om lidt. Uvished. Hvor forudsigelige er projektets omgivelser? Hvad nu, hvis der er alt muligt rundt omkring, der ændrer sig? Folk, der ændrer mening, brugere, der vil have noget nyt, politikere, der skifter og vil have noget andet, teknologi, der skifter, softwareprotokoller og alt muligt andet, som skifter undervejs, og som vi bliver nødt til at håndtere og lægge kursen om efter, når de påvirker os fra omgivelserne. Dynamik. Det er hele det her nærmest sammen. Hvor hurtigt ændrer projektets vilkår sig i det hele taget? Vi kender det også fra Otto Scharmers dynamiske kompleksitet. Hvis der er høj dynamisk kompleksitet, så er det et komplekst projekt. Og det sociale kender vi også fra Scharmer. Social struktur er der mange forbindelser og modstridende interesser. Også lidt af det, vi havde heroppe. Altså, hvis hele tiden de sociale, altså de interessenternes interesser, de skifter, så er det også et komplekst projekt, vi har at gøre med.